kommer til stabil træf og får noget hastighed på sine golfslag. Så en af de ting, som jeg også har lagt mærke til, som de dygtigste spillere formår at gøre, som de mindre gode spillere måske ikke formår, det er at bevare deres højde i løbet af svinget, eller bevare deres afstand til jorden. Man har en eller anden afstand til jorden, når man stiller sig op fra brystet ned til jorden. Og de dygtigste spillere, når man kigger på deres hoved, så ser det ud som om, at deres hoved det er helt stille, når de svinger. Når man derimod ser de spillere, der har sværest ved at spille golf, så ser man typisk, at deres hoved flytter sig opad i tilbagesvinget, og så skal de rykke sig ned igen. Og så nogle gange, så bliver de nede, og så rammer de jorden et andet sted, end hvor de gjorde. Jeg synes, en af de vigtigste ting, der overhovedet foregår i golfspillet, det er evnen til at sidebøje til venstre i tilbagesvinget og til højre i gennemsvinget. Og hvad mener jeg med det? Jo, jeg mener det, at vi står på... I golf står vi ikke oprejst, vi står forbøjet. Og det vil også sige, at når vi skal dreje, så skal vi faktisk flytte vores venstre skulder i tilbagesvinget. Så skal vi flytte den nedad, og vi skal flytte vores højre skulder opad. Det er en af de største forskelle på niveauet i golfspilleren. Det er, hvor længe de flytter deres venstre skulder nedad i tilbagesvinget, og hvor længe de flytter deres højre skulder opad. Vi ser nogle spillere, som stiller sig op, flytter deres venstre skulder ned lige et lille bit stykke, og så begynder de at løfte sig. Og når vi ser vores allerdygtigste spillere, så bliver de ved med at flytte skulderen nedad i løbet af hele tilbagesvinget. Det her gør sig faktisk også gældende for gennemsvinget. Det er, at vi, når vi svinger ned, begynder at flytte vores hofter fremad til venstre, så begynder vi også at lave en sidebøjning mod højre. Og det vil sige, at når man svinger igennem, så har man flyttet, når man svinger tilbage, har man flyttet skulderen nedad. Og når man svinger igennem ved at flytte hofterne fremad, flytter man sin højre skulder nedad. Og det bliver lidt ligesom, at man står og har en væg, som hovedet sidder op imod hele tiden. Hvis jeg har det, så bliver sandsynligheden for, at jeg får stabilt træf markant større. Og sandsynligheden for, at jeg faktisk begynder at få noget fart på min golfslag, også markant større. Held og lykke.